Hej med jer, og Fyr Trail her. Tusind tak for mange fine kommentarer. 61 svar, og folk, der i gennemsnit har brugt 7,5 minutter på det. Det er altså virkelig stort. Vi er meget taknemmelige for, at I vil dele jeres feedback med os. Vi vil gå til lodtrækningen af de 5 stofflasker og startnumre. Men det vi gerne lige vil, det er, at vi vil sådan bare lige hurtigt tage lidt ned igennem. At vi synes virkelig, at vi har fået meget god feedback på løbet som helhed. Og er blevet klar over nogle optimeringspunkter, som vi selvfølgelig godt ved lidt på forhånd. Men vi er enormt stolte over, at I kom og fyrede den af med os. Og noget af det, vi er allermest stolte af, det er, at i forhold til den her Net Promoter Score, så ligger vi faktisk på 83 i forhold til, hvor mange der vil anbefale det her løb til en løbemarker. Og det betyder selvfølgelig også, at der selvfølgelig kommer et nyt løb med Naturpark Fløndersø. Vi har lige brug for at få alt det opsummeret, få snakket med vores rigtig gode partnere, og så selvfølgelig skal der snakkes med lodsejere. Vi har gjort alt, hvad vi kunne for at finkæmme stævneplads og rute. Men som I selv ved, så har det været efterladt mega flot derude. Så tusind tak for det. Og lad os op til en afstemning. Ja, og afstemningen sætter vi i gang. En god gammel spin the wheel. Alle dem, der har oplyst, er vi sat ind. Og her trækker vi nummer 1. Det er Ulrik. Tillykke Ulrik. Og tak fordi du gad at bruge i gennemsnit 7,5 minutter af vores sparsommelige liv på at give din mening til kende. Anden person, det var Jakob. Tillykke Jakob. Vi sørger for, at der på den ene eller anden måde bliver et startnummer og så flaske smidt din vej. Tredje person, Johannes. Tusind tak. Fjerde og næst sidste, lad os se, hvem der er så heldige. Det blev Ruth. Tillykke. Og sidste levende billede, lad os se. Hvem har vi? Marianne. Stærk Marianne. Hun var derovre med hele familien. Det var vanvittigt lige at melde hele familien til. Håber I havde en god dag. Der er ikke i god gammel klassisk bingo eller banko forstand sidepræmier til makkeren den her omgang, men det kunne være, at man skulle lave en bingo Fyr Trail Edition på et andet tidspunkt. Men